Hvordan opstod drømmen om at blive rapper? Ja, hvordan fanden opstod den? Den opstod, da jeg var 13, når jeg kan tydeligt huske det. Ja. Jeg stod ude foran min storebrors soveværelse, og han sad og hørte Public Enemy. Ja. Og så tænkte jeg, det lyder ret sejt, det der. Og han breakede og gjorde alle de her ting. Og så tænkte, og jeg så enormt meget op til min storebror, det gør man jo som lillesøster nogle gange. Og så tænkte jeg, det skal jeg dyrke, så jeg gik ind og stjal hans kassettebånd. Og så satte jeg det på, og så blev jeg fuldstændig grebet af musikken. Og dengang havde vi jo ikke internet. Nej. Der havde vi bibliotek og blade, så Bravo og alle de der mix og alle de der sjove ungdomsblade. Og det var sådan, nogle af de her blade havde så nogle artikler og nogle historier omkring nogle af de her fantastiske grupper og rapper. Og det var så ligesom der, og så gik det jo fra den ene gruppe til den anden, og så N.W.A., og så kom alle de kvindelige, MC Light, Queen Latifah, og dem synes jeg var fede, og dem kunne jeg identificere mig med. Jeg kunne ikke identificere mig med Kim Wilde, som stod med lyst hår og blå øjne og stod og sagde, where the kids are? Og det, så da jeg så de her mennesker, som sang og udtrykte sig på den måde, tænkte jeg, det vil jeg også. Ja. Så det begyndte jeg på som 13-årig. Så sad jeg og rappede deres tekster og begyndte at skrive teksterne ned og kuppen. Men altså, indtil nu, så tror jeg, der er rigtig mange piger, der har haft den samme drøm, altså haft den samme oplevelse. Men hvad gør du anderledes fra at gøre det? Altså fra at sidde og skrive det ned og rappe det, til faktisk at begynde at rappe og stå på scener og sådan ting? Jamen, hvad fanden er det, der gør det? Men det tror jeg jo har noget at gøre med, at jeg lever et meget spontant liv, som jeg også sagde før. At jeg kaster mig ud i tingene, og jeg er ikke bange. Okay. Jeg har lært én ting i livet, det er, at hvis du lever i frygt, så lever du aldrig. Okay. Hvis du lever med at gå rundt og sige, jamen, det kan jeg ikke gøre. Jamen, hvorfor er det, du ikke kan gøre det? Det er jo fordi, du oppe i dit hoved har skabt alle mulige frygtelige scenarier for, jamen, så buer folk, du siger, du er god. Jamen, hvis de ikke synes, du er god, så må du jo bare gøre dig bedre. Mm. Så må du jo ligesom gå tilbage og sige, prøv her, den her sang var ikke den fedeste sang, men så gør vi det endnu federe næste gang. Ja. Og så tror jeg bare, at jeg har sådan en ting på livet, at jeg har, bare sådan, jeg har rigtig meget, jeg skal nå. Mm. Så jeg tænker bare, helt sikkert, jeg kaster mig ud i det. Jeg lever jo i nuet, og jeg lever et spontant liv, som gør, at jeg ikke frygter at kaste mig ud i at rappe. Og selvom at folk dengang også er, at det er en meget mandsdomineret verden, jamen det kan sgu godt være. Ja. Men drengene tog imod mig med åbne arme, og den første, der skrev til mig, da jeg udgav min første sang, var Joker. Okay. Og skrev god stil.